Hej og velkommen til en ny episode fra mig. Vi kommer med en serie. Yay! Ja, vi kommer med en serie her, som der hedder My Life. My Life. Vi kalder den bare for My Life. Vi spiller bare tilfældigt på My Life. Vi kommer nok mest til at spille på kreativ, ikke? Og måske laver vi en senere serie, der hedder Open Faction. Der går vi lidt ind på Open Faction, og viser den base, vi bygger med vores venner. Eller mig og ham, og så. Og hvad skal vi? Her. Det her, det er nummer 2. Vi er lige nået til det første My Life. Så vi ved ikke rigtig, hvad vi skal lave. Jeg glæder mig til vores episode 3. Men I kan bare skrive noget i skrivelsen sådan noget. Jamen, jeg tror bare, vi skal begynde at filme. Jeg går lige ud og kigger, og tænker. Vi kan prøve, selvom der er nogen, der kommer til skinkamp. Skal vi lave en skinkamp? Ja, jeg begynder lige at lave, vi kan lige begynde at lave hus. Nej. Det skal være lavet. Så Hvad skal du? vi laver en skinkamp. Nice. Og som i velkommen, ja, episoden, der skrev vi, at I gerne måtte subscribe vores venner. Det er faktisk en ret seje. Så bare subscribe dem, så bliver vi glade. Og det er ham der nu lige der som vi bygger hul med i Open Faction, så Hule. ham må I ikke meget gerne følge. Ja, han må ikke meget gerne subscribe. Han optager også herinde på, hvad det hedder, Meget meget live med Bandicam også. ja, den anden ven, Greencraft, det er for piven, det er mig. Jeg tror ikke hun filmer hende herinde, jeg tror hun spiller sådan lidt forskelligt. Ja, hun spiller på andre servere. Minigames. Hun kunne bare lave flere takter. Men ja, det er i hvert fald nogle af dem, I skal subscribe, synes vi. Fordi de er rigtig seje. Og I skal ikke gå glip af den. I skal ikke gå glip af den. Det er for synd, hvis det ikke går glip af den. Og det er egentlig ikke det. Det var det den her. Jeg kommer bare til at sætte til andet. Så det må nok være det. Så laver vi en session. Ja, jeg ved ikke, hvordan man laver. Det må man lave. Det her bliver ikke sådan pænt en. Det skal lige meget. Jeg ved ikke, hvordan man laver skinkamp afsnit med. Men det er bare sådan, det ender op i en 5 minutter. Jeg ved ikke noget. Så ved jeg ikke, hvad man skal gøre herfra. Jo, jeg ved, at jeg skal sidde sådan en her, og så skal jeg sidde. Sådan en der. Er det ikke sådan, man laver dem? Vi gør det på en anden måde. Vi er rigtig mærkelige, så vi gør det på en anden måde. Hvorfor gider den ikke komme? Den der. Skal jeg bare bruge redstone? Kan vi jo. Nå ja. Sådan der. Sådan Man kan ikke der. engang komme ind. Lol, man kan ikke engang komme ind. Det er egentlig ikke sådan, man laver dem. Ups. Det, man kan ikke engang komme ind. Det er fordi, der findes. Gør det bare sådan her. Du gør det bare. Jeg ved heller ikke, hvad jeg selv laver. Og så bare købe en ganske normal en. Jo, det er en ganske normal en. Så ved jeg ikke herfra, det ved jeg ikke. Det kan bare være... de kan Jeg kan ikke huske, jeg tror det er sådan her. Jamen Jo, det er sådan. Andreas.
Så bliver det sådan en dag. Og I må gerne skrive, okay, I må også skrive noget i chatten. Altså, Ja, kommentaren. Så altså, bare sige, vi skal lave det til. Vi har meget brug for nogle, nogle ting, vi kan lave herinde. Fordi, og I må også godt skrive, at vi skal holde en til. Så hvis I vil være med til den. Ja. Altså, whatever. Jeg ved ikke, hvordan man skal lave. Alt det der, altså. Det er vi rigtig meget brug for. Og gerne smid like. Ja. Altid. Meget gerne smid like. Altid like. Likes har vi meget brug for. Meget brug for. Likes, der fungerer vi ikke. Og flere likes, så kommer, hvor, også en og flere likes, så kommer. Skulle vi også gerne tænke os. Men altså, vi vil ikke klage om subscribers. Ja, det er bare sejt at have så mange. Og så bare sørge over for sine venner. Nu bliver hende lige fået 12, det var. Ja, 12. Nå, okay. Den inviterer til skinkamp. Ja, det gør du bare. Men, så kan I bare smide rundt på vores payroll, og så, ja, vi bygger i cirka hver episode. Er det ikke det, vi gør? I tredje episode viser vi rundt, nej, det var i næste episode viser vi rundt på selve serveren, ikke? Ja. Hvor mange minutter er gået i videoen? 7 minutter. 7, okay, fint. Yes. Ja, kom nu. Nå, der kommer ikke nogen. Nå, men ja, vi må også hellere til at Vent. der kommer ingen. Nå, men bye bye. Vi er nødt til at sige farvel. På en god måde. Sig farvel. Farvel.